Jeg spiller allerede. Jeg spiller. Stop. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Hvis du er ny og lige har sippet forbi min kanal, så må du bare gerne abonnere. Og til alle jer andre skønne mennesker, hej. Den er 5 om eftermiddagen, og jeg får besøg af mine veninder kl. 7:30. Og vi skal party uarte i aften og gå i byen. Skål for fanden, mand. Skål. Og jeg er lidt snallere. Lidt for meget snallere, faktisk. Jeg har lige været ovenpå min overbo. Der er lige en, der flyttede derind. Og girl. Til min Snapchat-family, ved godt, hvem der er. Så jeg var lige op, han er ved at holde fest. Så hvis det larmer, guys, så er det altså ovenfra, oppefra. Og jeg var deroppe og sige hej og drikke nogle shots og lidt andet, og ja. Yeah. I må seriøst. Ja, everybody, vi gør os klar, vi skal drikke nogle drinks, og så drikker jeg vodka snap. Vodka snap. Jeg drikker vodka collide, hedder det. Det kan jeg godt lide at drikke, og vi skal gøre os klar, vi skal have noget makeup på, og vi skal snakke, og vi skal give en gas. Guys, mand. Som I ved, så har jeg festet rigtig, rigtig meget den her sommer. Og jeg har festet, ved du hvad, guys? Jeg har faktisk tænkt sådan lidt, skal jeg lave den her video, hvor jeg sidder og drikker og hygger og ryger og alt muligt, ikke? Og så tænker jeg sådan, ja, hvorfor ikke? Det kunne være sjovt, fordi, altså, jeg ville faktisk også gerne gøre det med en af mine veninder, men nu gør jeg det, og jeg håber ikke, I dræber mig. Anyways, guys, det første jeg bruger, jeg ved ikke om jeg skal sidde og forklare det, eller sidde og jeg linker det i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Jeg linker alle produkter i beskrivelsen. Jeg er nok det, når jeg klipper den her video, forhåbentligt. Jeg får besøg af 3 veninder. Sorry, 4 veninder. Og vi skal sidde her hjemme med mig og drikke, og så skal vi til en fest, og så skal vi nok i byen. Det første jeg bruger, det er Smashbox, eller hvordan I nævner det. Poto Finish Iconic Primer Stick. Jeg kan snakke engelsk. Det er faktisk den første gang, jeg skal prøve den. Så det her, det er faktisk first impress. Bare den gør mat, guys. Det er så vigtigt, når man går i byen, at man har primer på. Anyways. Ja. Vi prøver også, og så putter vi resten i ansigtet på den her også, som også er ny. Og det er Poto Finish Paramiza. I don't know. Lad os prøve. Se sådan her ud. Og nej, det er ikke sådan. Haha. Guys, jeg virkelig glæder mig til i aften, fordi at jeg har festet meget den her sommer, som I nok godt ved. Jeg har virkelig festet meget. Jeg har kysset med Gud og været nøn, og jeg har bare drukket drinks og gjort nogle mange dumme ting. Altså, det har været virkelig vildt, men jeg har ikke drukket i 3 uger i dag. Så jeg havde faktisk sagt til mig selv, at jeg skulle ikke drikke før guldtuben. Men jeg har lovet at komme til den her fest. Det er første fest. Og så tager vi nok i byen, og så giver vi gas, og så drikker jeg ikke før kulturen. Skål på det! Samme foundation, der bruger jeg. Tom Ford Triglass Perfecting Foundation SPF 15. Og det er den her, den har jeg snakket om, og jeg blander den op med Sephora's foundation. Den hedder bare Fondant Foundation. De her to sammen, det er magic. Puha, jeg har det så varmt, guys. Puha. Hvad sker der for mig? Ej, det bliver fucking sjovt. Nå jo, der er lige noget, jeg skal fortælle til jer. Efter alt det, der er sket, you know. Jeg havde også snakket om det, men det skal vi heller ikke snakke om. Men efter alt det der, på det sidste, så har jeg jo brugt meget af min tid på mine venner. Hele den her sommerferie, altså jeg har været sammen med mine venner. Seriously, every fucking day. Every day. Jeg har været sammen med dem hver eneste dag. Og jeg sætter virkelig, virkelig, virkelig pris på mine venner, fordi de har virkelig været der for mig. Og jeg har sådan tænkt sådan,
De ved godt, at jeg holder fødselsdag. Altså, jeg har fødselsdag den 15. november. Det er ikke så lang tid til. Og jeg har tænkt mig at holde en speciel fødselsdag for mine venner, altså for de nærmeste. Og de ved, at jeg holder en fødselsdag. Men guys, jeg vil gerne holde sådan en meget speciel fødselsdag for dem. Altså, det skal virkelig være en fed fest. Vi bliver sådan, altså, der bliver inviteret cirka 15 personer. Og jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad kunne være en fed. Og det må gerne være meget personligt, fordi vi skal sidde herhjemme. Hvad vil være en fed fest at lave for sine nærmeste venner, som betyder utrolig meget for hende? Det må I gerne skrive til mig i beskrivelsen. Og by the way, kunne I godt tænke jer en vlog for den fødselsdag, hvor vi filmer sådan for hele dagen? Det vil jeg jo godt tænke mig at vide, fordi hvis I ikke har lyst til at se mere drink, drunk, så gør jeg selvfølgelig ikke det. Foundation done! Og jeg elsker den her kompleks. Passer det ikke bare til mig? Jeg har det fucking varmt, guys. Det kunne være, at jeg skulle tage nogle shots, så jeg kunne få det lidt. Skal vi tage nogle shots? Så jeg kunne. Nej, for så får jeg det endnu mere varmt. Skål. Puh, her. Put it here. Jeg tager min MAC Paint Pop i Aqua Natural. Øjne. Bra. Nej, til min øjne. Til min øjenbryn. Hvad snakker jeg om? Vi bruger en Morphe. Jeg har lavet en video med den her palette før. Fra Morphe. Og det er 35R. Og som I ved, så bruger jeg faktisk ikke øjenskygge som sådan, men jeg bruger bare sådan nogle mørke farver til at konturere min øjenlåg. Det var det, jeg skulle se min øjenlåg. Seriøst. Hvis I gerne vil have masser af øjenskygge og ikke gider betale så mange penge på det, så tag Morphe, fordi de er så billige. Jeg skal nok prøve at linke det. Åh, op i for mit ben, så hvor jeg sidder faktisk også på gulvet. Åh, mit ben sover. Jeg har altid brugt dem her, altså sådan de brownie. Ej, hvor jeg bare glæder mig til at drikke i aften. Det bliver sådan lidt drink. Altså, men jeg skal fandme også til at stoppe med alt det drikkeri. Det er drikkeri, det er ikke sundt. Så jeg plejer heller ikke at drikke som sådan, altså sådan party oase. Men det har jeg fandme haft brug for. My eyes is done. Ser det ikke pænt nok ud? Moving on to my eyebrow. Seriøst guys, i min øjenbryn, du ved godt, at jeg går meget op i min øjenbryn, og de er heldigvis meget naturlige, og jeg elsker dem. Jeg er virkelig, altså det er ikke noget nyt overhovedet, det er den her eyebrows pen fra MAC, og jeg har fundet noget, der er crazy. Noget, I ved hvor meget jeg elsker Anastasia Bubble Hose Brow Gel, men noget der slår Anastasia. Ja, I hørte hvad jeg sagde, slår Anastasia. Det er den her lille fætter fra Estée Lauder. Det er Estée Lauder Brow Now Volumizing Brow Tint. Og jeg har den 03 brunette. Og det findes i tre farver. Jeg har den mørkeste selvfølgelig. Men guys, den er lidt dyr, men den her fætter, du skal overhovedet ikke bruge så meget af den. Din eyebrow, de holder helt dagen. I told you, girl. Det er farligt. Det er virkelig farligt, at jeg er blevet glad for den, fordi den er virkelig, virkelig god. Den er virkelig god. Og jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er nogen, der snakker om den på YouTube. Jeg forstår det virkelig ikke. Kan jeg ikke have den her på i aften? Det er sådan lidt sexy skjorte. Hvor vil jeg tage den her på? Jeg tager den på. Hey guys, tiden er flyver bare afsted. Jeg skulle have kommet herned, men det var hyggeligere ovenpå. Meget hyggeligere ovenpå, guys.
guys, de her tips fra Pringles, Sour Cream and Onion. Hvis man har en chipsforbrug, som er for meget, så er det godt at købe sådan nogle små nogle her. Koster kun 9 kroner, og ja, så får du styr på din chipsforbrug. Voila! Hvor meget hvis jeg tænder en små? Okay, det gør jeg ikke. Jeg tænder ikke nogle cigaretter. Det lover jeg. Det lover jeg, venner. Jeg har lyst til en smøg. Og jeg skal, guys, bare rolig. Jeg har ikke tænkt mig at gå sådan her udenfor. Jeg har cream contouring selvfølgelig. Jeg elsker cream contouring, og den her er fra Bobbi Brown. Og det er Long Wear Even Finish Compact Foundation. Jeg bruger den bare som kontur. Det er den der stick foundation, bare kompakt. Ærligt, jeg har ikke prøvet den i stick form. Men nu prøver vi, og vi har en 04 børste fra Tom Ford. Yes, bitch. En 02 contour creme bullshit børste fra Tom Ford. Og så blænder vi. Med at blænde ud, og vi sætter den med Laura Mercy Under Eye. Jeg sætter den ikke som sådan baking bullshit, whatever. Bare lige sådan til at sætte min concealer. Og til resten af min ansigt, der bruger jeg MAC Mirage Skin Finish Natural i farven Dark Deepest. Det er godt. Og den ser sådan her ud. Okay guys, tiden den løber virkelig fremme lige nu, og jeg bliver simpelthen nødt til at putte mascara og sådan noget på lige hurtigt, og slukke kameraet og vende tilbage, når jeg næsten er færdig at lige sige farvel til jer, fordi ellers kommer jeg simpelthen ikke afsted. Og der er lige noget, jeg skal fortælle jer, guys. Der er lige noget, jeg skal vise jer. Prøv at se, hvad jeg gør med mine børster. Jeg har fundet den her køkkenting, holder ved Netto. 30 kroner! Og jeg kan putte bare børsterne i, og så er det bare her i. Nå, whatever, I er sikkert også ret ligeglade. Guys, jeg vender tilbage, når jeg lige gør mig færdig. Okay guys, jeg har lige lavet en lækker drink. Jeg er klar nu, jeg ser sådan her ud, og tak fordi I så med. Og jeg linker alle produkterne i beskrivelsen, og jeg har lidt travlt lige nu, guys, så skål! Ej. Guys, tak fordi I så med, det betyder meget for mig. Husk at gå ind og følge mig på Instagram, Snapchat og bloggen, de står alle sammen lige her. Og hvis I gerne vil have flere drunk-videoer, ja, flere drunk-videoer med mine veninder, så sig lige til at like den her video. Pas på jer selv og have det godt. Hej!